Jeg hedder Therese, og jeg kommer fra Frivilligcenter Lolland. Og jeg vil meget gerne byde jer velkommen her til at fejre den allerførste frivillig fredag, som vi forhåbentlig skal fejre hver eneste år fremover. Tak skal du have. Jeg prøver. Godt. Her på Lolland kan vi være rigtig stolte af, at vi har lavet en af de største arrangementer i hele landet. Der er 35 foreninger repræsenteret, og vi har 50 aktiviteter i hele byen. Og der vil blandt andet kunne opleve BH-sling og højtlæsning i boghandlen og rigtig, rigtig mange andre ting. Hej. Lise Simon, frivillig fredag. Der er rigtig mange foreninger, der er tilsluttet. Jamen, jeg er helt overvældet. Jeg synes, det er så fantastisk. Da vi startede i styregruppen med at lave det her, så tænkte vi frivillig fredag, samtidig med der er kulturnat. Jamen, det må vi simpelthen lave et fælles arrangement. Og det gjorde vi så. Og der er over 40, der har meldt sig til. 40 foreninger og 40 organisationer og frivillige. Det er så fantastisk. Og sikkert vejr, hvor herre han er også med os, så bedre kan det jo ikke være. Jamen, vi må være stolt over, at der er så mange foreninger, der er interesseret i Nakskov by. Det er bare så skønt, og når man så tænker, det er netop det, du siger i Nakskov by, jeg synes, det er det der. Men så skal vi jo lige ikke glemme, at der står jo også nogen her fra Majbo, så det er simpelthen frivillig Lolland, og det synes jeg er så dejligt, men det er jo bare skønt, at det er Nakskov, der får lov til at holde det. Det er vi rigtig stolte af. Det må næsten være noget af det største dag i Danmark med frivillige fredag. Ja, det tror jeg, det er, fordi det er jo sådan, vi har også været omtalt i nogle medier, altså frivillighedsblade og sådan noget, hvor man simpelthen har skrevet om, at det her mega arrangement, der er i Nakskov. Så jeg tror virkelig, at det er et af de største, hvis ikke det er det største. Men du ved jo alt om, hvordan det er at lave noget i Nakskov. Du kan få næsten 3.000 kvinder ud at gå. Så synes jeg, at jamen, vi er dygtige. Vi kan mange ting. Bjarne Sørensen, frivillig fredag. Der er mange sportsforeninger, der stiller meget frivillig hjælp herop til. Det er blevet en god succes. Hvad mener du selv? Jamen, jeg havde da håb på, at der var flere foreninger, der var aktive. Nu må vi se, hvordan det spænder af her i år, så må vi se, om det er noget, vi skal gentage. Så er jeg sikker på, at til næste år, så vil være mange flere, der er med, når de ser, hvad det er, vi har gang i. Lise Simon sagde ellers, der var 40 foreninger. Det synes jeg var helt kanonflot. Ja. Jamen det er jo rigtigt nok, men det er jo ikke sportsforeninger, der er så mange repræsenteret af. Og det er jo inden for idrætsområdet, vi har flest frivillige i landet og også i Lollands Kommune. Jamen jeg håber, at til næste år kommer der flere foreninger, når de siger, at man kan blive profileret på den måde her. Jamen, det er en fantastisk god måde, at de kan komme ud og præsentere, hvad de står for, og hvem de er, hvor de hører hjemme. Og på den måde at påskaffe flere frivillige, samt få nye medlemmer. Hej.
Normalt er det aldrig, at det er 150.